Velkommen til den lille Corydon 2, helt ind i forlisen. Du skal nu med ud på en rejse, en drømmerejse. Du skal ind i et gammelt palæ i København, et fint gammelt palæ på Sankt Annæ Plads. Du skal helt ind i den institution, vi kalder forlisen. Sørg for, at du sidder behageligt på din stol med begge dine fødder solidt plantet på gulvet. Du må gerne tage dine runde bifokale briller af og lægge dem ved siden af dig. Når drømmerejsen er forbi, vil du høre mig sige Corydon, Corydon, og du vil være parat til at gå ud i dit liv og forhandle videre med fornyet energi i krop og sjæl. Så er du klar. Du står med din cykel ude på fortovet, ude foran det fine hvide palæ på Sankt Annæ Plads. Man kan høre biler og busser køre forbi på vejen. Det er en frostkold aprilmorgen, men du er godt og fornuftigt klædt på, og du har et moderigtigt halstørklæde af ren uld om halsen til at skærme af for kulden. Mærk kontaktfladen mellem uld og hals. Din rygsæk er fuld af mapper med forhandlingsudspil, kompromisforslag og gode argumenter. Du stiller din cykel op ad muren på det fine palæ, og du låser cyklen. Du vil ind ad porten. Det er en stor, tung port, men du er frisk, veludhvilet og klar til kamp, så du lægger skulderen imod porten for at komme ind. Mærk berøringsfladen mellem skulder og port. Inde i forhallen er der en stor, bred trappe. Den vil du op af, men trappen er stejl, og man kan let falde. Nu er du bange, men du skal længere ind. Du skal helt ind i forlisen. Oven for trappen er der et stort lokale. Det vil du ind i, men lokalet er stort og koldt. Nu bliver du bange, men du skal længere ind. Inde i lokalet står siler og blokerer din vej. Siler slår ud efter dig og rammer dine bifokale runde briller, så de falder mod gulvet og knuses. Glasskårene springer til alle sider og rammer dit ansigt. Mærk berøringsfladen mellem glasskår og ansigt. Nu er du bange. Du løber og løber. Du vil væk fra siler nu. Du drejer og kommer ind i et smukt lokale med bløde tæpper på gulvet og smukt tapet i vidunderlige gyldne farver på væggene. Der står en smuk kvinde. Kvinden smiler til dig. Du kan se, at kvinden er en retfærdig kvinde. Hun er forliskvinde. Hende vil du hen til. Men pludselig hører du tunge, slæbende fodtrin bag din ryg, og du vender dig om. Det er KL. KL kommer tromlende mod dig. Den kommer lige imod dig, og du ser, at KL er ond. KL suger sig fast på din krop og flår dine forslag om den finske model fra dig. Nu er du bange, men du skal helt ind i forlisen. Du synker sammen i smerte og mærker, hvordan Siler og KL prøver at vriste de sidste rester af den danske model fra dig. Siler og KL river og flår den danske model i stumper og stykker, så fragmenter slynges rundt i lokalet og rammer din krop. Mærk berøringsfladen mellem fragmenter og krop. Siler og KL styrter ud af lokalet, ned ad trappen og ud gennem den tunge port, mens du står alene og hjælpeløs tilbage. Det går op for dig, at Siler og KL ikke vil forliges med dig. De vil udelukke og lockoute dig. Der er ingen, der hverken kan eller vil hjælpe dig, når Siler og KL vil tage din forhandlingsret og din medbestemmelse fra dig. Corydon, Corydon. Her slutter vores lille drømmerejse, og du er nu parat til at forhandle videre med fornyet energi. Og husk, hvis du ikke har nogen at forhandle med, så er der heller ikke nogen, du kan forliges med.